I den her øvelse, øvelse 27, skal vi arbejde omkring elinstallation i et soveværelse. Vi skal opbygge et kredsløb, og kredsløbet skal symbolisere altså en lampe, som står i soveværelse med en stikkontakt. Og for en lampe, der bruger vi altså, indsætter det her, en pære her i kredsløb, og kontakten ser altså sådan her ud. Dem skal I finde hen i skabet. Og det skal altså komme til at sættes op på sådan en måde, så det ligner det her. Og måden vi gør det på, det er, at vi har vores strømforsyning her, som igen, der skal kun stå på jævnstrøm, altså den med de to streger. Og derefter så skal I finde tre ledninger frem. Den ene ledning, den slutter I fra minus hen til pæren, og fra den anden ledning slutter I hen på kontakten, og den anden fra kontakten hen tilbage i strømforsyningen. Og her så skal I sørge for at drage kontakten her ned på, så den ikke starter på 20 volt. Så springer I nemlig pæren, når den bliver tændt. Så sørg for, at I holder den helt nede, og så kan I måske starte med at sætte den måske på en 2 volt. Og så prøv at trykke kontakten ned her, og se, hvornår der kommer strøm i pæren. Se på, hvor mange volt I skal skrue op på, for der kommer strøm i pæren. Pas på, at I ikke springer den, fordi i et tidspunkt så vil det ikke have mere. I kan læse på pæren, hvor mange volt den kan tåle. Bagefter skal I tegne et diagram hernede, hvor I skal tegne den her opstilling. Det vil sige, at I skal lave den her, hvor I begynder at tegne ud og sætte symbolerne på.